Velkommen her i aften til Bodils Kirke, hvor vi skal have en aften med Kim Larsens sang i centrum. Lige siden vi var så heldige, at Johan kom og spurgte, om vi havde lyst til at lægge hus til det her arrangement, så har der været mange meninger, eller jeg har hørt mange meninger om, hvor, om det var okay. Er det ikke lidt poppet? Er det ikke lidt for meget? Sådan at synge Kim Larsen i kirken, og det kan jeg berolige jer med, det er det ikke. At være kirke sammen, at holde kirke sammen, det handler om, at vi mødes som mennesker. Og vi mødes om det, der bærer vores liv. Vi taler og synger om det. Det vil sige, at vi sætter ord på det, der bærer vores liv. Og hvis der var nogen, der i den grad kunne sætte ord på det, der bærer livet, og ord på alt det, der fylder livet, så var det Kim Larsen. Han er ovenikøbet en af de moderne musikere, som tør at tage de der helt store ord i brug. De der ord, der ellers kan føles sådan lidt klodset at have i munden. Fra hans sange, han snakker om velsignelse og helligånd, om død og nadver og fadervor og Jesus. Og det, som er så fint, det er, at han kunne kunsten at række helt dybt ned i sin sjæl og tage de her store, store, glitrende, fine ord og så binde dem sammen med hverdagsord, som vi alle sammen kan være i, så vi kan føle os løftet. Og det er det, vi skal i aften. Vi skal være sammen om at synge sangene, så vi kan gå løftet herfra. Og dem, der skal hjælpe os med at komme igennem aftenen, det er det her fantastiske band. Altså, har I egentlig et navn? Kim Larsen Band. Og det er Claus, der sidder hernede og sørger for, at vi har noget at synge efter. Og det er Nils, der spiller på saxofon for os. Det er Alf, der er lead guitar og med på kor også. Og så sidder Lars Holmsted. Sidder Lars Holmsted her, og han er på percussion og, hvad hedder det mere, mundharpe og et tenorsax. Nej, det hedder faktisk bare igen. På hvad? Sopransax. Og Allan sidder her, han spiller det, jeg lige har lært, hedder en bas. Jeg tænkte, nej, hvor spændende, de har to guitar med. Det hedder en bas. Og så er der Johan, som både synger og synger med på kor og spiller guitar og klaver. Og til sidst, så har vi den smukke Mette, som synger for os og er med på kor. Meget velkommen til at fotografere, hvis I har lyst til det. Lisa og jeg vil prøve at sætte nogle ord på sangene i løbet af aftenen, før vi synger dem. Og den første, vi skal synge, det er... Nu har jeg fået besked, at jeg ikke skulle vende mig om. Jeg skulle stole på, at Claus har styr på det. Den første, vi skal synge, det er papirklip. Det er, når livet rammer os allerhårdest. Når vores verden bliver kold og forladt, så er det, at vi har mulighed for at dykke ned i det helt små og nære. Så er det det, der tæller. Så er det i fordybelsen om det allermindste, at vi finder det allerstørste. Så for eksempel, når man klipper papirklip og finder Gud og det hellige. Det er det, der i sangen er i det opgave, der hedder Domine et Sanctus. Det betyder Gud og det hellige. Værsgo. Yeah.
Langebro. Den farlige bro i København, der fører ind i livets skyggesider. Sangen den tager hverken stilling for eller imod noget af det, den beskriver i sangen. Men hver gang vi slutter et vers, så kommer det inciterende: kom med mig. Langebro bliver broen, der fører os ind i fristelserne og ind i livets skyggesider. Så hvis du tør, så kom med mig. Thank you.
synge tik, tik. Man kan næsten høre det urets ting, der går. Det handler om det, som er så flygtigt i vores liv. Det handler om, hvor mange løfter vi giver hinanden. Og når vi giver hinanden de der dyre løfter, så lover vi altid, at det er for evigt. Og så sker livet, og så er der mange løfter, som vi glemmer eller mister troen på undervejs. Men det, der er så håbefuldt i sammen, det er, at han, Kim Larsen, hele tiden vælger at slutte med det der måske engang. Måske engang, så får vi den opfyldt alligevel. Tik, tik. Eller tak. Eller hvad det er. Thank you.
den plads, at jeg opfyldte teksten en lille smule mere til højre. Alle os, der sidder her, vi kan se den første del af teksten. Nej, det kan desværre. Det er en ret stor opstilling, der er heroppe, så det har taget lang tid til at stå sådan der. Så det kan desværre ikke. Moder og jord. Hvad siger du? Nå ja, jeg får ud her bagved, at I herovre synes så højt, at I hernede bagved kan høre, hvad der er, I skal synge, hvis det er. Moder jord. Det er en poetisk beskrivelse af den verden, vi lever i. Ikke kun konkret den klode, vi går rundt på, men også abstrakte aspekter ved menneskelivet. Moder jord er et symbol for menneskelivet og for det sted, hvor vi vælger at slå os ned og leve vores liv. Sangen den beskriver vores stræben efter fjerner himmelstøjen, efter himmelrummet, det ydre rum, fjerne planeter. Men sangen tager også stilling til, at det er her, på den her klode, det er godt at være. Sangen kan tages som et indslag i den aktuelle klimadebat. Bevar kloden, for det er den, der er vort hjem. Vest for vest og ned.
at succes, det er det næste, vi skal synge. Jeg læste et citat fra Kim Larsen, hvor han sagde, vi har fandme så mange falske guder. Og det er det, som den her sang, den handler om. Den handler om den tomhed og ensomhed og sorg, man kan føle, hvis man er kommet til at satse sine dyrebare timer og sekunder og minutter, hvis man er kommet til at satse sit hjerteblod og sin sjæl på noget, der bare er overfladen, som slet ikke giver en det, man troede. Når man er kommet til at satse på noget, som ikke er kærlighed, som ikke er det hjertelys, der lyser inde, men i stedet for kommer til at satse på de der lys, der brænder ud. Hvad var det? Masser af succes.
sangen den blev sunget af drengen Søren Bjørnbom, da han var 13 år i 1973. Søren, han bor i dag på Bornholm og er snart 60 år. Du er her ikke i aften, Søren? Nej. Nej. Sangen den udtrykker et ønske om at komme væk fra hverdagens forpligtende liv og ud til en masse oplevelser. Men på den klare betingelse, at der altså skal være et fællesskab. Det kan måske have sin baggrund i en følelse af ensomhed og forladthed i den her store verden. Der synes i hvert fald en samhørighed med andre eller andet. Og hvis vi skal tage det med noget op, så er en del af Guds nåde måske netop, at vi som mennesker ikke skal tilbringe vores liv alene. For udgangspunktet for sangens søgen er der, hvor man ikke bare skal passe sig selv. Thank you.
hedder den det? Jeg hørte den i går, og jeg tænkte, det var godt, at jeg ikke har sådan en derhjemme, fordi jeg tror, at Morten og jeg er lidt drivende til vanvittigt, jeg synes, det er at have den. Det har du godt. Nu kommer der, jeg ved ikke, om man må have en yndlings Kim Larsen-sang, men Pianomand, det er altså helt sikkert en af mine yndlingssange. Det er så smukt, at Kim Larsen, han tager et af de helt store spørgsmål op. Hvad sker der, når vi dør? Han synger om det. Jeg tror ikke, der er nogen andre end Kim Larsen, der bare kan tage det emne op og så bare synge om det med sådan nogle helt almindelige ord, så det ikke bliver en kejtet eller besværlig eller kisset samtale, man har med den sang. Vi ved jo ikke, hvad der sker efter døden. Og det, vi ikke ved noget om, det kan vi bare tro om. Og Kim Larsen, han stiller ligesom, han holder ligesom spørgsmålet åben. Jeg synes, han har en overvægt til det positive. Jeg synes, han har en overvægt. Han spørger, er der koldt og mørkt i graven? Eller er der strålende himmel og sol over Gudhjem? Jeg ved godt, hvad jeg synes, der skal være. Lad os gå. Yeah.
heldigvis er Kim Larsen, fordi han har prøvet at gøre noget andet, så. Kloden drejer stille rundt. Sangen er digterens farvel til dagen og velkommen til natten. Fornemmelsen er overgangen fra vågen og til soven. De der minutter, hvor man måske når at reflektere en smule over dagen, der er gået. Nattens visken bliver tydeligere, og man lokkes lige så stille over i søvnen. Og man kan lade dagen fare, eller måske lige frem stikke af frem. Why?
Så er vi kommet til det, jeg kalder Kim Larsens nadversalme. Det skulle man måske ikke tro, men han siger det i teksten. Giv mig lidt brød og en lille smule vin. Og mere behøver jeg faktisk ikke. I den her sang, der har Kim Larsen fast i sådan de helt fundamentale ting i livet. Han taler om, at vi har brug for nogen, der peger os i retning af lyset, så vi ved, hvor vi skal gå hen. Og så snakker han om, det som vi nok har allermest brug for, det er at få fjernet vores frygt og få bragt håbet til os i stedet for. Om lidt bliver her stille.
måske det tætteste, Kim Larsen han er kommet på selv at skrive en vaskeægte salme. Uden at det nok var det, han alligevel ville. Den har været lige ved at næsten at komme med i salmebogen. Den er stedet havnet i det, der hedder kirkesangbogen, som mange kirker har investeret i. Sangen den sætter ord på afslutningen, og jeg har ikke haft særlig mange bisættelser, hvor den ikke er blevet sunget eller spillet som på studiet. Larsen han får her sat ord på noget af det helt essentielle, nemlig opstandelseshåbet. Håbet om, at vi skal se hinanden igen i et eller andet form for efter, hvordan det så end må se ud. Jeg ved ikke, om det var det, han havde i tankerne, da han skrev sangen, men jeg kan i hvert fald ikke sige det bedre selv. Vi ses måske igen. Kan I få det til at trykke den næste frem med teksten?
fire små linjer, så elegant kan det gøres, hvis man er national poet eller national skald. Når jeg ser på den der tekst der, så kan, eller når vi ser på den, så kan vi hurtigt komme til at opfatte livet, før livet er omme, som vores liv, som vores personlige liv, før det er omme. Men når man så hører sangen og hører de der æteriske lyde og lydbilleder, der slynger os ligesom på stjernefart ud i rummet, så bliver man ligesom, får man lyst til at løfte det op til det højere, sådan så at livet det ikke er mit liv eller dit liv, men livet det er det, der er imellem os. Det er det, vi kan mærke. For eksempel sådan en aften som i aften, når vi er sammen, og vi ånder sammen, og vi synger sammen. Så det er sådan, at jeg tænker over den her sang. Thank you.
lige skal løbe hjem, så har jeg købt en lille vand og lidt forskelligt. Vi kan tage ud det her nede bag vinduet og altså, lige så vidt. Så vi lige kan lige runde lidt af. Tusind tak, fordi I gad at komme og spille for os. Tusind tak, fordi I alle sammen gad at komme og synge med. Det har været rigtig dejligt med en kirke. Tak for jer.